Og så jeg, damn! Jeg filmer! Hvornår fanden er du blevet fuld? Vi skåler for vores venner og dem, som vi kender. Dem, som vi ikke kender, dem skåler vi med. Skål! Skål! Jo, du skal. Det går ikke, du kan. Det er det værste, jeg har givet sig. Han giver sig en fri. Jeg har brugt det værste, han de sidste 8 måneder, ikke? Han er en af de fængeste fyre, han er en af de fængeste fyre, vi kender, men han giver sig bare lige sådan. Så står han bare i midten.